Lund kalder BS. Lund kalder BS. BS her. Man står til Lund. Det ser ud som om, de indgår en handel. Den ene giver den anden en kuffert. Stop manden med kufferten. Gjort. Nå, hvordan går det? Lund, velkommen. Du tænker dig en kop kaffe? Ja, tak. Hvordan var rejsen hjemad? Det var fint nok, som alle andre flyveture. Pengene, du tog fra terroristen, hvor er de henne? Jeg leverede dem til Udenrigsministeriet, da jeg kom fra lufthavnen. Godt. Er der noget nyt om de terrorister, der stod bag handlen i Finland? Vi fandt ud af, at hvem der styrer handlen, han kaldte sig selv for Evil Master. Evil Master? Nå, hvad? Samson er død. Hvad? Pengene blev taget af en snigskytte. De penge skal skaffes tilbage. De var en del af en handel, så vi kunne få våben til at terrorisere flere lande. Selvfølgelig, men hvordan finder vi ud af, hvem der har vores penge? Det må være en eller nogen, der kender til vores organisation. Men hvad skal vi gøre? Få vores mænd til at undersøge sagen nærmere. Find ud af, hvem der har taget vores penge. Så hvad gør vi? Hey, vil tage ud og finde nogle oplysninger? Selvfølgelig. Jeg vil gøre alt for, at vi får stoppet de terrorister, der står bag det her. Godt. Vi ses om en uge. Lad os høre, hvad du fandt ud af. Jeg har fundet ud af, at Evil Master finansierede den handel mellem de to terrorister. Men hvad fik han så ud af handlen? Jeg har prøvet at finde svaret hele ugen, men det er simpelthen ikke lykkedes mig. Men jeg har fundet ud af noget andet, og det er, at Evil Master faktisk har en base i Finland. Jeg synes, at du skal tage tilbage til Finland og finde ud af, hvor Evil Master befinder sig i verden. Jeg er enig. Thank you.
Hvad fanden? Hvor er Evil Master? For hvad er det? Fortæl mig det, pykker de grimme fjæs af. Okay. Han er i Danmark. Velkommen, Thomas. Hvor kender du egentlig mit navn fra? Lad os bare sige, at jeg har nogle rigtig effektive computere, som kan hacke sig ind i næsten alle arkiver i hele verden. Hvor er mine penge? Tror du virkelig, jeg vil fortælle dig det? Kom nu, Thomas. Vi ved jo begge to, at jeg har en hel base fyldt med vagter. Så giv mig nu bare de penge. Jeg vil hellere dø, end at fortælle dig, hvor pengene er. Fint. Hvis det skal være på den hårde måde. Thank you.